Denne gutten klatrede op på vandtårnet for at tiltrække sig opmærksomheden til sin ligegyldige familie, og det var kun hans ældre bror, som drog for at hjælpe ham med at redde tenåringen. Da han kom til stedet, så han et skræmmende syn. Arnie havde næsten nået toppen af tårnet. Han havde klatret vældig højt. Folk samlede sig nedenfor og var i chok over, hvad som skete, for han kunne let falde. Deretter begyndte broren hans at snakke i megafonen og bad ham om at komme ned. I det øjeblikket mistede gutten en sko, og broren blev endda mere bekymret. Tenåringen fortsatte at klatre højere og ignorerede broren. Gilbert fortsatte at snakke i megafonen, og tenåringen hørte de kære ordene om, at han var elsket, og at folk brydede sig om ham. Til trods for alt bestemte han sig for at begynde at klatre ned igen. Mængden nedenfor jublede over, at tenåringen var tryg. Endelig kom han ned på bakken, og broren hans klemte ham hardt og gav ham råd om ikke at gøre noget sånt igen. Abonner, hvis du ønsker dig en slik ældre bror.